mange værktøj. Jeg ringer efter brandvæsenet. Brand hos familien Flot. Oh nej. Fyrværkerifesten. Ups, ikke igen. Det brænder hos familien Flot. De må have haft uheld med fyrværkeriet. Elvis, Sam, I tager Jupiter. Jeg holder vagtposten her. Måske gemmer han sig derinde lige nu. Det må du altså ikke sige, Norman. Sam! Sam! Vi tror, at lejren måske gemmer sig i fars værksted. Igen? Okay, vi undersøger det. Ingen spor af lejren. Jeg er sikker på, at han ikke var derinde. Gudskelov. Det var heldigt. Gudskelov. Jeg vil gerne hjem nu. Og se, om lejren han er dukket op. Jeg giver dig et lift. Men vi har ikke set alt fyrværkeriet endnu. Jeg tror, vi har set nok fyrværkeri her til aften. Bestemt. Næste gang tager vi til et professionelt fyrværkerishow. Det er meget sikrere. Det er godt nok længe siden, vi har slukket så stor en brand. Så længe, at jeg næsten er glemt, hvordan man gjorde. Hvad var det for en lyd? Hørte du det, Elvis? Nu har jeg aldrig. Det er jo lejren. Jeg er så glad for, at han har det godt. Han vil jo bare have en tur mere i brandbilen. Ikke også, lille lejren? Tro det eller ej. Jeg fandt ham oven på mine top 10 tips sikkerhedsbrochure. Så kan man ikke være meget mere i sikkerhed. Se, det er da sikkert nok. Nu er det min tur. Men den ramlede jo lige ind i muren, Norman. Det er bare fordi dukker ikke kan bremse. Undskyld, Trevor. Jeg lagde nogle kilo under hjulene i morges. Jeg forstår ikke, hvad der kan være sket med dem. Parat. Start. Nu. Racerkører Norman Price tager føringen. Norman, brug bremsen! Hvilken bremse? Norman! Faldet ned fra kajen. Til havnen sammen. Norman Price er faldet ned fra kajen i en go-kart. Vi er på vej, her major. Hjælp! Ingen panik, Norman. Vi er her nu.
Prøv at få fat på rebet her. Nå, Norman, du har virkelig overgået dig selv den her gang. Du har både været skyld i et biluheld og samtidig bragt dig selv i livsfare. Hvis du nu bare havde ventet på, at Mike kom tilbage for at hjælpe dig med at lave din go-kart, så var intet af det her nogensinde sket. Undskyld, Sam. Undskyld alle sammen. Jeg gør det aldrig igen. Det lover jeg. Jeg tror ikke, at det er nok at sige undskyld den her gang, Norman. Du er nødt til at hjælpe med at gøre skaden god igen. Jeg skal bruge noget bedre lim. Noget stærkt. Super klæbelim. Kan lime alt sammen. Holder for evigt. Sejt. Lige hvad jeg behøver. Jeg tror ikke, du skal bruge det her, Norman. Der er en advarsel bagpå. Hvis du får det på hænderne, kan du sidde fast overalt. Hvorfor gav du mig et modelfly, hvis du ikke vil have, at jeg skal samle det? Måske skulle du bare overlade det til mig. Så kan du se det, når det er færdigt. Fint! Hvem vil have iste? Pragtfuldt! Sikke en god idé. Det var rent faktisk Sams idé. Han har hjernen, og jeg har udseendet. Meget forfriskende, Elvis. Jeg må sige, at jeg er overrasket over, at vi ikke har flere alarmopkald i det her vejr sammen. Solens stråler er frygtelig stærke. Det er de bestemt. Sådan der. Næsten færdig, og jeg har overhovedet ikke fået noget lim på fingrene. Nej! Mor! Mor! Dumme lim! Mor! Sådan! Hov! Hvor kom den fra? Det er Normans værelse. Jeg må hellere ringe efter hjælp. Brand! Brand! Oven på Dillys forretning! Det brænder oven på lavpris supermarked. Alle mand på posterne! Sam! Det kan være, du kan hjælpe mig igen. Nu siger tingsen her sådan en underlig sirenelyd. Beklager, Dillys. Du er nødt til at forlade bygningen i tilfælde af, at ilden breder sig. Ilden? Hvilken ild? Norman, se at komme væk herfra hurtigt. Jeg kan ikke, Sam. Jeg er limet fast til døren. Ja, javel. Okay. Penny, find en skruetrækker. Vi bliver nødt til at fjerne dørhåndtaget. Okay, Sam. Skruerne er rustet fast, Sam. De giver sig ikke. Så tag hele døren af. Norman Price! Sæt øjeblikkeligt den dør tilbage. Det kan jeg ikke, mor. Min hånd sidder fast på den. Bare rolig, Dillys. Han skal nok komme fri. Alt, hvad vi skal bruge, er en smule neglelak fjerner. Jeg fatter ikke, hvordan du kunne få dig selv limet fast til dørhåndtaget. Der er en advarsel på limtuben, men du gider jo ikke at følge instruktioner. Instruktioner er til for at hjælpe, Norman. Vi har alle sammen brug for hjælp en gang imellem. Undskyld, Sam. Jeg også. Mine ben, de sidder fast. Nej! Det går ikke. Jeg sidder fast. Hjælp! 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 Hjælp!
bare se, hvad der var inde i kassen. Og så væltede den ned over mig. Men du vidste jo, at de kunne være farlige, som far han sagde. Jeg ved det. Det er min skyld. Jeg sagde, han var bange. Nå, okay. Men det er vigtigere nu at få den væk fra ham. Det går ikke. Den rykker sig ikke. Prøv lige at høre en gang. Den tigger. Jeg må hellere hente hjælp. Du må ikke gå fra mig, Sarah. Bliv her, Sarah. Så henter jeg hjælp. Kasse vasket op på stranden, og den tigger. James Jones sidder fast under den. Stranden Sam, så hurtigt som muligt. Person fast klemt under kassen. Vi er der så hurtigt som vi kan. Og vil du bede Penny holde udkig efter dem her, major? Skal jeg nok, Sam. Jeg nåede lige at sige, at det var en stille dag. Jeg kan se dem sammen. De er nede ved de store klipper. Tak, Benny. Vi er på vej. Sam, jeg er bange. Bare rolig, James. Vi får dig snart ud. Sarah, går du bare tilbage til caféen med Mandy. Sarah, du må undskylde, jeg sagde, du var kedelig. Jeg vil gerne lege en anden gang. Det lover jeg. Hvad tror du, det er, Sam? Ja, det er svært at sige, men vi må hellere skynde os. Vi må løfte kassen væk fra James' ben, så forsigtigt vi kan. Hvordan går det, James? Jeg er ude! Hvad det end er, så bliver det lige højere. Ved I, hvad det lyder som? Uger. Masser af... Hvad med at tage ham ud på en rigtig lang gåtur? Ud med ham. God idé, Sam. Vi går ud langs klipperne. Ja, det skulle virke. Husk at tage din telefon med dig, Bronwyn. For en sikkerheds skyld. Ja, Sam. Det skal jeg nok. Rød betyder fare. Rød er, hvad jeg siger. Så hvis du er i fare, er rød den farve, det bliver. Yeah! Yeah! Du er fantastisk, Elvis. Så du skal ikke lave mad i dag, Elvis. Det skulle jeg, men jeg havde et lille uheld med en stegepande. Jesus, jeg har ikke meget held med min frokost i dag. Så gør du noget, James. Nej, det er din tur. Bare vær venlig at få ham ud og fra nu. Slap nu bare af. Nipper og jeg tager ud på en lang, dejlig gåtur sammen. Sarah og James, har I lyst til at komme med? Ja! Yeah! Ej, jeg gider altså ikke gå. Nå, James, men vil du så med mig ud og fiske? Vi kan spise frokost på båden. Ja! Yeah! Okay, lad mig se. Hvad skal vi have med? Hundesnor? Noget vand? Din mobiltelefon? Værsgo, Elvis. Jeg beklager meget. Tak, Charlie. Tredje gang er lykkens gang, he? Rød er for fare. Rød er, hvad jeg siger. Hold nu op med det der, drenge. Undskyld. Det er en rigtig ørehænger. Jeg kan ikke få den ud af hovedet. Men find et andet sted at synge den. Fint nok. Jeg er fri her i eftermiddag. Jeg synger den bare på stranden. Okay, Nipper. Jeg tager snoren af dig nu. Vær nu en rigtig god hund, ikke? Jeg kan ikke gå et skridt længere. Se, der er far og James. Det er mor og Sarah. I kan vist ikke høre os. Rigtig god tur! Godt,
Godt så. Tid til vores frokost. Lad os se, hvad far har pakket til os. En borddug. Fornemt. Og nogle sandwiches. Nej! Nipper! Slemme hund! Han er ikke slem, Sarah. Han er bare sulten. Jeg ønsker, at jeg bliver en prinsesse, når jeg bliver stor. Dumt ønske. Og hvad så? Det går alligevel ikke i opfyldelse. Måske gør det, Sarah. Man ved aldrig. Min tur! Jeg ville ønske, jeg ikke skulle gå hele vejen hjem igen. Se der! Der kommer Jupiter! Det er onkel Sam. Der er ildebrand! Det ser ud til, at nogen har lavet bål heroppe og ikke slukket det ordentligt bagefter. Okay, Elvis. Sluk bare for vandet. Ilden er under kontrol. Hej, onkel Sam. Halløj, James. Hvad laver du herude? Vi er gået herude med mor. Hun vil nemlig vise os ønskebrønden. Det lyder sjovt. Det er en dejlig dag til en lang gåtur. Ja, det ved jeg godt. Men kan jeg køre tilbage til brandstationen i Jupiter med jer? Ja, hvorfor ikke, James? Ja, mit ønske gik i opfyldelse. Jeg skal ikke gå hjem til Pondy. Vi ses senere, prinsesse. Nå, kan du se, magien virker? James' ønske bliver opfyldt. Det er altså noget pjat, mor. Tror du virkelig, at jeg bliver prinsesse, når jeg bliver stor? Og at lejren holder op med at jage? Hvor er lejren? Lejren! Misser løvernes konge! Bare rolig, Sarah. Dyr er bange for ild. Han har garanteret bare fundet hjem på egen hånd. Lion? Jeg tror ikke, han er kommet tilbage siden i morges. Han er ikke ovenpå. Og han er altså heller ikke i kælderen. Han er nok bare ude og vandre omkring. I kender Lion. Men måske skulle vi ringe til brandmand Sam. Bare for at være på den sikre side. Lion? Lion? Miau! Miau! Jo, jeg så dem for et par timer siden. Jeg tror, de var på vej ned til stranden. Og de er ikke tilbage. Og tidevandet er inde. Og jeg ringer til brandmand Sam. James, Sarah, Norman. Forsvundet. James, Sarah og Norman, alle er savnet. De sidst set på stranden. Kontakt bjergredderne. Tom kan søge fra luften. Penny og jeg søger fra vandet.
Okay, Sarah. Jeg har dig. Men hvor er Norman og James? De gik ind i grotten, men jeg ved altså ikke, om de kan komme ud igen. Indgangen til grotten er oversvømmet, Sam. Hjælp! James, se! Der er noget, der svømmer ned i vandet! Det er et søuhyre! Men Norman, der findes jo slet ikke Penny! Halløj, drenge! Norman, kom tilbage! Det er Penny! Det ved jeg! I skal ikke være bange. I er i sikkerhed nu. Jeg hjælper jer ud. Men hvad med mig? Jeg er straks tilbage, Norman. Hold fast i mig, James. Det er koldt. Bare rolig, James. Tidevandet er på vej ud igen. Vandet synker nu. Det lyder som om, at du har prøvet at binde folk historier på ærmet, Norman Price. Men selv du burde vide, at tidevandet kan være farligt. Undskyld, Sam. Og I to burde helt sikkert vide bedre. Men mor, Norman sagde en sådan dinosaurus. Nå, så tror jeg, at det har været en meget gammel dinosaurus. Jeg har nemlig fundet den stok. Oh, tak, Sam. Jeg troede aldrig, jeg skulle komme ud igen. Det er min. Det er min tur til at have lykkes med. Nej, jeg havde den altså først. Du havde den sidste gang. Det er altså snyd. Ej, hold nu op, I to. Alle spande er da fuldstændig ens, ikke? Bare nej. Den, der har lykkespanden, finger altid flest muslinger. Hvordan kan en plastikspand bringe held? Det er der masser af ting, der kan, Charlie. For eksempel denne lykkesten. Måske skulle jeg bare tage lykkespanden, for så er der jo ikke noget at skændes om, vel? Okay, Norman. Det er en rigtig god idé. Far! Jamen, Norman har jo aldrig prøvet at have lykkespanden før. Jeg tør vædde på, at jeg kan samle flere end Sarah og James til sammen. Der er overhovedet ikke noget held med den her spand. Ja, det er bare ærligt, vi ikke samler krabber i dag, Norman. Her, lad mig hjælpe dig. Muslingerne sidder fast på klippen, ser du. Du skal bare lige gøre sådan her. Far! James prøver at tage mine muslinger! Nej! Helt ærligt, I to! Fald nu lige lidt ned. Far! Der er virkelig held ved den her spand. Det er kun fordi far gav dig alle vores muslinger. Jamen, det er jo ikke nogen konkurrence. Vi arbejder sammen om det. Sam, men han vil ikke komme ned. Åh, stakkels lion. Måske skulle vi prøve med redningssaksen. Nej, vi kan da ikke fælde et stakkels forsvarsløst træ. Hvad har det her træ nogensinde gjort jer? Bare rolig, Bronwyn. Der skal ikke fældes nogen træer her. Helen og Penny er forsvundet på Pontypandybjerget. Sam, tag radar med jer. Javel. Kom så, radar. Og ring til bjergredderne. Og bed Tom møde os hos familien. Flot i firehjulstrækkeren. Det kan du tro. Vi skal organisere et redningshold. Hvis radar får noget tøj at lugte til, så kan han måske komme på sporet af dem. Cirka hvor på Pontypandybjerget skulle de hen, Mike? Beklager, Tom. Jeg prøver hotbot huske det, men det kan jeg altså bare ikke. Det her ligner Helens. Se her, radar. Find Helen. På
Ponte Pantebjerget er den vej sammen. Jeg ved det. Hvor tager han os hen? Det var ikke mig. Goddag, Radar. Hvad laver du her? Vi leder efter Penny og din mor, Mandy. Radar snusede til din mors bluse og ledte os direkte herhen. Det der er ikke en bluse. Det er en kjole, og det er min. Ej, hvordan kunne du give Radar det forkerte tøj at lugte til, far? Jeg er ked af det. Jeg kunne ikke huske, hvis der var vis. Den her er helt sikkert mors. Vent! Nu husker jeg det. Jeg kan huske, hvor Helen sagde, de skulle hen. Brøndstien og over højdedraget. Kom så, Radar. Prøv så at finde dem. Okay, Penny. Jeg klarer mig. Takket være Helen. Ja, Christensen. Jeg kom bare for at sige goddag, herre. Farvel. Farvel. Nej. Mor! Det er hundekoldt udenfor. Din stakkel. Genblødt. Lad mig lige tage min våde trøje af, så finder jeg et håndklæde at tørre dig med. Sådan der. Kom her, baby. Du skal snart få varme igen. Ja, nu har jeg renset det grundigt, og det virker igen. Men det ville være en god idé at se til det lidt oftere. Er du sikker på, at det er i orden, Mike? Han lugter da lidt brændt. Gør det ikke? Jo, du har ret, Bronwyn. Det havde jeg ikke lagt mærke til før. Okay, alle sammen. Helt roligt. Ingen panik. Hvad mener du dog? Det brænder! Prøv at messe, Mike. Bare sig ingen panik. Ingen messen nu. Kom udenfor i sikkerhed, og ring så efter brandmanden Sam. Han har jogget hele dagen, Sam. Jeg så det også. Tja, han jogger ikke nu. Elvis. Den stakkel, han er udmattet. Han er da snydt, ja. Jogget hele dagen, helt ærligt. Det brænder nede i fiskebutikken. Hvor skal I to hen? Vi skal redde babyen! Jeg vidste ikke, I havde en baby. Det er ikke en baby. Det er Ullas lille lam. Det var bare for sjov. Det hele er min skyld og undskyld. Det er okay, Sarah. Vi klarer den herfra. Penny, tag røgdykkermaskerne. Elvis, klargør slangerne.
gode pige, Ulla. Hvordan gjorde du det? Et gammelt forhørtetrik, jeg kan. Godmorgen, Mike. Sam her. Jeg har en hasteopgave til dig. Det er en hegnslåge på den højeste mark. Ja, nemlig, Mike. Den er i stykker. Ej, mor. Jeg gider ikke mere. Jeg ved, du gerne vil ud og lege med dine venner, Norman. Men du har haft høj feber. Du er nødt til at blive helt rask. Godt. Nå, hvad siger du til et dejligt glas varm mælk? Okay, mor. Hallo? Hey, det er brandmand Sam. Og han er Ulla med. Kom så, ind med dig, Ulla. Bare rolig Sam. Vi passer godt på Ulla. Norman vil blive glad for Ullas selskab i dag. Ja, men lige så snart Mike Flot har repareret lågen, så kan hun komme ud på marken igen. Tak, Dillis. Ingen napperi, Ulla. Godmorgen, børn. Jeres vogn holder klar. Godmorgen, Mr. Evans. Jeg vil have bagsæde. Næste stop, Norman Price's hus. Ja, det er hurtigt klaret. Det blev vist bare en lappeløsning. Ja, de her skulle kunne gøre det. Mange tak. I har været et pragtfuldt publikum. Oh. Helen, skat, jeg kommer lidt for sent til frokost. Godmorgen, Dillis. Hvor er Norman? Han er stadig en smule sløj, Trevor. Sikke noget. Ønsk ham god bedring fra mig, ikke? Din heldige æsen, Norman. Heldig? Jeg vil meget hellere uden at være fanget herinde. Beklager, Ulla. Mor siger, jeg skal blive indenfor. Nå, men et par minutter kan vel ikke skade. Den friske luft kan vel kun være god for mig. Jeg troede, en tangindpakning var en slags sushi. Nej, Norman er sløj. Han ligger ovenpå. Elvis og jeg talte om at synge. Og så der var Ulla, siddende lige så stille og roligt midt på vejen. Det var godt, du reagerede så hurtigt, som du gjorde, Sam. Det kunne have været et rigtigt grim uheld. Ja, hurtige reflekser er en væsentlig del af brandmandsfaget. Au! Så er der te! Hallo? Synes du, jeg skal få det til at se ud som om Dolly vinker, Sam? Det kunne gøre det hele lidt mere spændende. Du gør bare, som du synes, Elvis. Det her er et super godt gemmested. På en båd. Jeg elsker også at lege gemmeleg, James. Men Norman og Mandy, de går altså for vidt. Hvad mener du med det? Kan du huske den gang, at Norman gemte sig nede ved bjergredderstationen? Han var væk en hel dag. Tom Thomas var nødt til at lede efter ham. Kom her. Lad os lede efter dem nede på havnen. Jeg finder bare et meget bedre gemmested den her gang. Har du fundet dem? Næh, ser hun ikke skøn ud? Jeg tror, du er ved at blive helt glad for Dolly. Godt, så er vi klar. Skulle vi ikke lige tage os en kop te, hva'? Se, det er det, jeg kalder et rigtigt gemmested. Ved du hvad? Vi finder dem aldrig. Nej, vi har let overalt. Hey, far er ude at fiske. Nå ja! Hej, far! Det var sært. Jeg håber ikke, det er lejren, der igen er faldet søvn under hummergruserne. Lad mig se nu der.
En blind passager? Jeg tror, jeg er søsyg. James! Jeg tror, jeg har fundet Mandy! Eller altså far her! Se! Du har ret. Vent lidt. Hvorfor hænger hun ud over siden på båden? Hun ser ikke ud til at... Klamt. Du må aldrig gemme dig på en båd, Mandy. Det er alt for farligt at være på en båd uden redningsvest. Tænk, hvis du var faldet over bord. Det må du virkelig undskylde, Mr. Jones. Det var bare, fordi vi lavede gemmeleg. Ja, en anden gang skal du gemme dig et sted, der er mindre farligt. Det skal jeg nok. Det lover jeg. Fundet! Tak, Sarah. Nå, men så har Norman jo vundet gemmelejskonkurrencen. Vi må hellere finde ham og fortælle ham det. Lad os håbe, Norman gemmer sig et sted, der er mindre farligt end min båd. Sikke en skrækkelig larm. Det er jo testen, Dillis. For at vise, om brandalarmen virker. Du store flammehav, hvad var det? En flammermus. Den sidder fast i mit hår. Hold den væk. Mor. Norman Price. Det er skrækkeligt. Hjælp! Hjælp! Tag det nu roligt, Dillis. Jeg tager den. Det er slet ikke nogen flagermus. Det er et pragt eksemplar. Brandmajor Steele. Hvor er du sød. Men nej, med pragt eksemplar mente jeg... Hvis I to snart er færdige, så lad os tjekke nødudgangen. Nå, udgangen lader til at virke. Brandmajor Steele er overhovedet ikke spor sjov. Der må der være nogen her, der sætter pris på et godt flyveshow. Nå, men alting lader sig at være i orden, Dillis. Men du må ikke opbevare tomme kasser og papiraffald på den måde. Papir og pap kan udgøre en stor brandrisiko. Tak, jeg må sige, at jeg har været en stor hjælp. Det mindste, jeg kan gøre, er at byde på en kop te. Nej, tak, Mrs. Price. Jeg tror, Sam og jeg må se at komme videre. Vi mangler stadigvæk en hel masse besøg. Kom så, Sam. Au! Hvor i alverden kom den fra? Norman Price! Nej, ikke ham igen. Kom her! Hey. Jeg troede, det var oplysningsdag om brandsikring. Ikke følg efter Norman Price dag. Men i det mindste kender jeg et sted, hvor jeg ikke støder ind i brandmajors stil. Der er nemlig ingen, der brandsikrer en brandstation. Her bliver min hidtil bedste flyver. Mesterpiloten Norman Price er vendt tilbage. Nu skal jeg bare finde nogen, der sætter pris på flyverne. Nu kan vi alligevel holde fest og synge sang i haven. Ikke brænge, siger du. Er du sikker? Helt sikker. Bare et slag. Jeg er glad for, at strømmen er tilbage. Man ved aldrig, hvad Mike kan finde på af ulykker i mørket. Jeg er helt enig, Helen. Det er skam ikke alle, der kan bevare roen, når lyset går. Ja, så er der snart pølser alle sammen. Og der kommer Helen. Mor! Pragtfuldt. Jeg er kommet lige rette tid. Og jeg behøvede slet ikke at gøre noget. Det var også planen. Servietterne. Jeg henter dem. Nej, husk nu, at jeg sørger for det hele, ikke? Hjælp! Brand! Helen! Gør noget! En eller anden! Ring efter brandmand sammen! Det brænder hos familie Fnot. Nej. Det har nok noget med strømafbrydelsen at gøre. Jeg er tilbage. For en kort bemærkning. Kom sammen.
Okay. Så der er altså ingen derinde? Nej, vi er her alle sammen. Godt. Penny, vi skal bruge røgdykkerudstyr. Okay, Sam. Find hovedafbryderen og sluk for strømmen, Penny. Der er slukket, Sam. Så når der er strømafbrydelse, skal man altid huske at slukke for komfuret. Ellers glemmer man det måske, når strømmen kommer tilbage. Ligesom jeg gjorde. Og læg aldrig noget som helst på komfuret, som for eksempel servietter. Ligesom jeg gjorde. Og jeg er ked af det. Jeg skulle have bedt om hjælp. Jeg prøvede at klare det hele selv, ikke? Specielt for dig, Helen. Her, tag en pølse. En, to, tre, der er ikke nogen sygeplejersker som dig. Åh, det var fantastisk. Tusind tak. Ja. Det her skal nok få mor til at give mig min fodbold tilbage. Og endnu en brand i lavpris supermarked. Se, jeg sagde jo, at den var i stykker. Må jeg så få min bold tilbage? Brandalarmen fejler ikke noget, Norman, og det ved du godt. Du startede den med vilje. Det passer ikke. Sig mig, kender du historien om drengen, der råbte ulv? Nej, hvorfor? Den handler om en dreng, som blev ved med at lade, som om han havde set en ulv. Han råbte, hjælp, ulv! Og alle i byen kom løbende derhen. Drengen grinede og sagde, ha, jeg nagede jer. Hvad skete der så? En dag kom der en rigtig ulv, og drengen råbte, hjælp, ulv! Men nu var der ingen, der troede på ham. Så de kom ikke. Spist ulven ham så, eller hvad? Det siger man. Men det var stadig ikke mig. Okay. Vi må tilbage til stationen. Farvel så længe, Dillis. Norman! Hvor tror du, du skal hen? Stuearrest! Op på dit værelse! Hvor er du bare fin. Hey, hov! Psst! Væk med dig! Åh, Charlie! Jeg forsøgte at skabe kontakt. Ja, ja, det siger du ikke, ja. Hey. Er det dig dernede, Norman? Nej. Det er det ikke. Det er en ulv! Mor, tak fordi du inviterede mig ud, Trevor. Det var en dejlig idé. Middag med levende lys. Undskyld. Rund helt væk, Dillis! Brand! Okay, alle sammen. Tag det roligt. Vi skal alle sammen ud af restauranten. Nede på fiskecaféen. Brand på fiskecaféen. Fart på, mande. Det er ikke falsk alarm denne gang, Sam. Charlie har selv slået alarm. Jeg ved, hvor det brænder henne. Penny og Elvis, I tager slangerne.
Jeg går ind og tjekker, at der ikke er nogen tilbage derinde. Okay, Sam. Mor! Mor! Nå, men bliv her! Men min mor er derinde! Din mor er derovre, Norman. Norman! Åh, mor. Jeg var så bange. Jeg troede, du var i fare. Åh, Norman. Så er du ikke helt ligeglad med mig alligevel? Selvfølgelig ikke. Du er jo min mor. Undskyld det med lysestagen, mor. Jeg vidste altså ikke, at den var så farlig. Men jeg har lavet en meget mere sikker gave til dig nu. En brevholder. Det tog vildt lang tid at male blomsterne på. Kan du lide den? Åh, Norman. Hvor er den smuk. Du er min egen engel. Det er du. Åh, mor altså. Hvor er den lille ballade med? Hvad? James? James, hvor er du? Jeg er her. Hjælp! James, er du fanget bag alle de sten der? Ja, jeg vil ud. Oh, ingen panik, James. Jeg ringer lige til brandmand Sam. Han bliver nødt til at hjælpe mig med at få dig ud derfra. Stenskred på stranden har fanget James Jones. Brandmajor Steele er på stedet. James Jones er fanget under nogle klippestykker på stranden. Vi skal have radar med, Penny. Jeg må hellere lige ringe til Bronwyn. Her er et godt sted at gemme mønterne. Her kan brandmajor Steele helt sikkert godt finde dem. Åh, oh, det lyder som Jupiter. Hvad må der sker? Herover, Sam! Han er et sted nede under de sten der. Så radar, find James til os. Med radars gode lugtesans kan vi finde ud af præcis, hvor James er fanget. På den måde kan vi nøjes med at rykke på stenene lige rundt om ham. Gå, hund! Er du okay, James? Ja. Ikke en skramme. Jeg blev ikke ramt af noget. Jeg har bare spærret inde bag stenene. Penny, skynd dig at hente præsendingen i Jupiter. Vi bliver nødt til at lave en afspærring i tilfælde af, at der falder flere sten ned. Det skal jeg nok, Sam. Godt, at du kunne komme, Elvis. Tak, chef. Hej, hej, Sam. Sådan der. Forsigtig, James. Lad os lige tjekke ham en gang. Derover. Det var ikke kongeørne. Du har sikkert skræmt dem alle sammen væk, har du? Vel har jeg ej. Jeg ved, hvad jeg laver. Denne her sti ser lukket ud. Vi må vende om igen. Sludder, Mandy. Prøv at se stien. Den ser da helt fin ud. Prøv at høre radar. Måske fornemmer han fare. Hold nu op med det der. Det er en hund. En redderhund. Her, radar. Apport. Se, radar synes ikke, vi skal gå videre fra skiltet. Hunde kan jo ikke læse, Mandy. Jeg ved, hvad jeg laver. Vi vil kunne se, om stien er usikker. Kom nu, Mandy. Det her er det bedste sted at finde ørne. De kan godt lide at bygge rede på afsides steder. Se! Norman!
Kom så, min ven. Ej, kom nu, lille ven. Hold op med at fjolle rundt. Du skal ud i naturen, hvor du hører til. Smut! Du har vist passet og plejet den lidt for godt, Tom. Smut! Det var pokkers. Nu igen. Den fugl kan virkelig lide at være her, Tom. Bjergredder er jo heller ikke kun for mennesker. Hjælp! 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 Det er håbløst, Mandy. Der er ingen, der kan høre os herude. Hvad med Charlie? Han er alt for langt væk, Mandy. Han kan umuligt høre dig. Hjælp! Hjælp! Radar? Og hvem er det der? Åh, oh, nej! Alarmcentralen, hvad kan jeg hjælpe med? Brandmand Sam, tak! Godt prøve nu. Beklager, Norman. Du holder udkig efter sten. Der er noget til venstre, far. Jeg mener, til bagbord. Det er stort. Jeg ved ikke, om det er en sten. Det kan måske være valens mor. Hvad er det dog, du laver? Jeg sagde nej, Norman. Og Norman, hvorfor gjorde du det? Jeg ville jo bare fange den, så jeg kunne blive vinderen. Far, der kommer vand ind. Vi sprunger læk. Ej, ja, det var lige, hvad der manglede. Det er nødblus. Charlie må være i problemer. Du må hellere ringe til brandmanden sammen. Charlie har problemer på sit skib. Redningsaktion til søs. Skib fuglen i bugten. Menes at være fisker Charlies, muligvis børn ombord. Vi synker! Hjælp! Hjælp! Forlad skuden! Tag det roligt, Norman. Den vigtigste regel til søs er at bevare roen. Tag dybe indåndinger. Se, der kommer Sam og Penny. Sam! Penny! Norman! Dybe indåndinger! Undskyld. Er nogen kommet til skade? Nej, kun skibet. Hun klarer sig, så længe bliver ved med at pumpe vandet ud. Godt. Lad os få børnene herover. Sarah? James? Og du bliver her og hjælper Charlie, Norman. Hvad? Men... Jeg bliver nødt til at skaffe en ny rem til din vaskemaskine, Dillis. Ja, du har vist overfyldt den. Det var ikke mig. Det var Norman. Nu ved du, hvorfor jeg aldrig beder ham om hjælp. Okay, vi ses, Dillis. Halløjsa. Hej, Mike. Norman? Hvad nu? Jeg har jo vasket. Nej, du har ødelagt vaskemaskinen. Så nu må du altså pænt spørge Mike, om du kan vaske vores beskidte tøj i hans maskine. Men... Hyg dig, Norman!
Måske vil Sarah og James med ud og stå på skateboard. Hør her, Norman. Jeg bryder mig heller ikke om husarbejde, men man kan lige så godt gøre det ordentligt, først som sidst. Nej! Ring efter, brandmand Sam! Brand hos familien Flot? Nej! Hvorfor kommer ulykkerne altid på det helt forkerte tidspunkt? Brænd hos familien Flot, Sam! Penny, du tager Venus! Ryk væk fra huset, Mike. Vi overtager herfra. Elvis, slå strømmen fra. Okay, Sam. Altså ikke mig den her gang. Det var min skyld. Jeg glemte strygejernet, da jeg gik ud. Ja, man kan aldrig være for forsigtig, uanset hvad man har gang. Ja, selvom mobbe gulv kan være meget farligt. Elvis har rejst. Jeg sidder fast, Sarah. Hjælp! Frygt dig! Norman Man er på vej! Norman, stop med det pjat! Du er ikke en rigtig superhelt! Jeg lurer tilbage efter Brandmand Sam! Hjælp! Nogen er kommet til skade på stranden! Nogen er kommet til skade på stranden sammen. Det er et job for kystvagten. Du og Penny må tage ned til redningsbåden. Hvad er der sket her, Charlie? Hej Sam. Ikke noget særligt. Jeg ramte bare en sten og røg over bord, ikke? Og min fod sidder fast i hummerfælden. Jeg kan ikke komme op. Sikke noget. Jeg dykker ned og kigger på det. Du var vist haft far på, da du ramte den sten, hva' Charlie? Jeg ved det godt. Jeg prøvede bare på at være en helt. Din helt i tv nu. Jeg er bare så flov. Ikke så flov, som jeg var i morges, da jeg opdagede, at badeforhænget var væk. Shh, nu kommer det bedste af det hele. Hvad så med Norman, mand? Jeg er også en helt. Norman! det var tredje gang, Sam kom til undsætning i dag. Og det er mit badeforhæng. Norman? Oh,
Der er brand i brandstationens køkken. Sam! Der er ildebrand ude i køkkenet! Brand i brandstationens køkken! Åh, du milde! Sluk for gasledningen, Elvis! Gasledningen slukket! Elvis Crittenson, der hang en brandslukker lige ved siden af nødudgangen. Undskyld, chef. Jeg gik vist i panik. Men hvad med min stuning? Du har brændt maden på før, Elvis, men aldrig så meget. Brandmands job er at slukke ildebrande, Crittenson. Ikke at starte dem. Især ikke på oplysningsdagen om brandsikring. Jeg ved ikke, hvordan det gik til. Det kan være, at det her kan give os et fingerpeg. Aha! En papirflyver! Måske kan det fortælle os, hvem synderen er. Ja. Det er et brev, og der står et navn på det. Kære brandmajor Steele. Brandmajor Steele! Det var dig! Nej, det var jeg. Det var Norman. Norman Price. Undskyld. Det var ikke med vilje. Jeg prøvede bare at finde nogen, der elskede papirflyver lige så højt, som jeg gør. Jeg forstår. Måske skulle jeg lige tale et ord med knægten sammen og lære ham lidt om god opførsel og den slags. God idé, chef. Stakkels Norman. Det var sikkert bare et uheld. Jeg håber ikke, brandmajor Steele var alt for hård ved ham. Bare rolig, Elvis. Jeg tror, brandmajor Steele og Norman når frem til alle tiders forståelse. Den vigtigste regel med papirflyver er at være forsigtig, når man kaster med dem. Og nu, se et dobbelt loop! Sejt! Det næste trick kaldes en rulning. Wow! Hvordan fik du til at gøre sådan? Du trækker bare armen tilbage sådan her. Se, hvordan den flyver.